Halløj i stuerne, og velkommen til dagens, eller aftens stream. Den står igen på Twilight Princess High Definition, HD. Og sidste gang, der nåede vi lige at komme til Hyrule, Castle Town. Så det er simpelthen der, vi starter fra, og så ja, må vi se, hvor langt vi kommer. Jeg håber, at vi kommer ind i næste tempel. Men der er lige nogle sidequests, der skal klares. De forstår ikke nogen af dem, at de er i Twilight, ser det ud til. Det er mange mennesker, egentlig. Ja. Det er jo, de er jo også velkomne, champion, men det er jo ikke alle. Jeg mener jo, når jeg siger stuerne, så mener jeg jo alle rum, ikke? Det er bare en ting, man siger. Så ja. Jeg kan også se, at Chichi Sagiri var i chatten tidligere. Jeg ved ikke, om hun stadig er der. Og så ved jeg også, at der er nogen, der kommer for sent, fordi at de har nogle problemer med en fødselsdagsfest i Animal Crossing, som der ikke er gået efter planen. Okay, fedt. Velkommen til, Chichi, også. Jeg ved ikke, om der sidder andre derude, der bare lurker. Med folk skal lige have lov at ankomme, ikke? Jeg kan ikke huske, at jeg skal bruge det her. Ej, Patrick, han er. Det var en god fødselsdag, nonetheless. Okay, det er da fedt at vide. Det er da fedt at vide. Det er faktisk godt, at vi ikke når at komme til dungeon i den her omgang. Fordi der er rigtig meget sidequest ting, man skal her inden næste dungeon. Åh, Retro Lasse. Han er i stødet i dag. Jeg kan godt huske, at der har været noget med noget røveri på Animal Crossing, da jeg var på en andens ø på et tidspunkt. What an emotional reunion. Men Ilja er jo lige der. Hey. Nå. Velkommen til, Jonesy. Håber Rocket the Gorilla fik nogle gode gaver. Study it and know it well. Ja. Det er jeg sikker på, at de gerne vil. Vi prøver at gå ud igen. Ja, man skal sgu opføre sig ordentligt, når man er på andres øer, det vil jeg sige.
Ah, okay, det er da ærgerligt. Titi med internettet der, fordi når det rent faktisk virker i Animal Crossing, så er det sgu så er det sgu fedt. Medicinal Clinic. Nå, lad os have til... Likylia måske. Retrodata har også sin udfordring med net og Animal Crossing. Ja, det fandt vi ud af inde i chatten. Yoshi spørger, om der er nogen, der kan mærke skam. Ja, det er jo lidt for internt. Men jeg kan sige så meget, at... nej. Jeg mærker ingen skam, fordi at du lige har købt et spil. Jeg havde købt to udgaver af, så det er jo... Nu er alt skammen væk. Bare rolig, Yoshi. Så man kan huske, hvor en fan man gør det her. Vent. Fik jeg overhovedet tjekket, om jeg kunne grave over ved klinikken? Ja. Så kan du sige, at det er skammens... duft... et eller andet. Som jeg kan dufte ærgerligt. Nå. Altså... Jeg tror, at Yoshi er kommet til den... konklusion, at han kan ikke sige, at det er et dårligt remake, medmindre han selv har spillet det. Så det er sådan, han gør sig selv en tjeneste. Gør sin sag stærkere, eller hvad man skal sige. Det er det, han siger til sig selv. Ja, jeg havde prøvet at... Jeg havde hørt, at Elgiganten var begyndt at sende Final Fantasy 7 remake ud lidt tidligere, og derfor så tænkte jeg, så kunne jeg bare bestille det der også og se, hvem af dem eller Coolshop, der sendte det først. Det endte så med, at de sendte det samme dag, men at Coolshops spil kom næsten en hel uge før det fra Elgiganten, så det var bare... Ja, det var ikke super. Det var ikke super. Det var ikke mit stolteste øjeblik, at jeg så sad og havde købt to af det samme spil, og så spurgte jeg så Yoshi, om han havde lyst til at købe det, og så sagde han, ja, jo. Jeg hjælper dig sgu i den her situation. Så det var jo sødt af ham, må man sige. Selvfølgelig. Sagde jeg også til ham, han skulle ikke købe det, mindre han var helt sikker. Løb 5 km, det var koldt. Nå, er det fordi det blæser i dag? Nej. Han fik faktisk den billige pris. Fordi det var billigere hos Coolshop. Så nej, Chamber, det er ikke sådan, man hjælper sin... det er ikke sådan, man prøver at sælge spil videre, man er kommet til at købe to af. Ikke? Så det er i hvert fald meget svært at sælge spillet videre, vil jeg sige. Det jeg skulle få sød af mig til... hvis jeg selv skal sige det. Men jeg skal lige tænke gang. Er det ikke noget med, jeg skal op? Oh, fuck. Get on. Get on with it. Ah! Så
Så er vi sgu i Lake Hylia. Ja, det vil vi da gerne, tænker jeg. Hvad siger chatten? Vil de høre om Chichis mærkelige køb? I dag, Champion, der streamer jeg til klokken 22. Som sagt, i sidste uge, så streamer jeg til 22 begge dage i den her uge. Og så begynder jeg ligesom at gøre op om... op med mig selv, om det er noget, jeg vil fortsætte med, eller om jeg går tilbage til mine 19-21 tider. Ligesom samfundet nu, lige så stille, begynder at åbne op, så begynder jeg også at gå tilbage, måske gå tilbage til det lidt mere, den lidt mere normale rytme, men nu må vi se. Nu må vi se, hvad jeg ender med at beslutte mig for. En nedkølingsvest. Hold nu op. Det er godt nok mærkeligt. Jeg tror dog, at Yoshi vil være mere forstående. Men ja, man har jo de interesser, man har. Og det skal man da også have lov til. Mooney, hørte du fear for I am here? Jamen, fordi du netop er kommet, så er det nu, at jeg begynder at have frygt i livet. Nej, det er for sjovt. Fedt, at du er mødt op, Mooney. Og endda uden, at jeg har sagt noget. Ja, you're learning. Eller, det gjorde du vist, tak, du selv havde gjort det sidste uge. Ja. Retro Lasse siger, at hans net kører perfekt nu. Det hjælper at trække lidt strøm fra brødresteren. Okay, så brødresteren har simpelthen taget så meget strøm, at routeren ikke kunne. Magte det, wow. Siden ganske spæd, vidste jeg, at jeg var en furry. Det er altså noget af en udtalelse, Yoshi. Det vil jeg sige. Det er jo fedt, at der er masser af interesser, man kan dele her i chat. Jeg vil så sige, at jeg tror hellere, at jeg vil have sådan en nedkølingsvest, end ikke at have det, hvis jeg skulle have sådan en kostyme på. Det er helt og aldeles sikkert. Jeg ved om ham der, den super gode Smash-spiller, han har det. Ah, han nok. Det er bare ligesom at købe en ny jakke, altså. What's the difference? Der er en forskel, men stadigvæk. En god jakke koster over 1000 kroner, ikke? Kom nu her. Jamen, du er god til at skyde med hovedet. Kom nu herned, så jeg kan smadre dig. Kom. Kom nu. Ja, præcis sådan der. Nej, som vi sagde. Hvorfor kan midten ikke gøre, så jeg lige kan hoppe op og smadre ham? Okay, Muni, men du har også et sært forhold til tøj. Ej, for helvede. Jeg kan slet ikke vurdere... afstand, når jeg har set targeting på den her.
Ej, fuck. Come on, man. Sådan der. Ja, tak. F'en, velkommen til, og ja, det er jeg sgu god til. Døser. Så, nu skal vi tæmme den der fugl. Bird. I'm your new master now. Settle down. The original steep hill. Ja, true. Hey, Ultimate Beast, velkommen til. Ja, jeg arbejder på at komme til Water Dungeon. Jeg ved ikke, jeg håber vi når det i den her stream. Kan jeg egentlig bruge Gyro? Nej, det kan jeg ikke. Det er også fint. Egentlig lidt mærkeligt, at de har valgt, at man ikke kunne bruge Gyro her. Ja, nej, det kan man ikke. Hvor er aben henne? Er han ikke i chatten, eller hvad? Oj. Okay, stop. Og jo, jeg sagde det egentlig også på den måde, som aben hader, altså gyro-styring. Det var fandme sjovt. Gyro. Okay, det er med langt skudt hul i. Rito, lad os pas på med at kalde Jonesys ø for latterlig. Det ved jeg godt, du ikke mente, men altså stadigvæk. Jeg synes altid, at aben besøger søstrene, når han er hos dig, Jonesy. Ej, nu stop. Det skal den ikke starte på allerede nu. Det gider jeg simpelthen ikke. Åh ja, true. Den crasher selvfølgelig Retolasses netværk, han prøver at komme over på det nye, så er det måske også lidt latterligt. Ja, mand. Ultimate Beast. Twilight Princess har et super nice soundtrack. Nå, vi skal over på den anden side. Det her er vist ikke den rigtige vej, eller hvad? Det kan godt være, det er det. Yes, source domain. En overfrosset Sora Village. Hvor har jeg set det før? Hmm.
Yeah, you would say that, Yoshi, you would say that. Oha, hvis det ikke havde virket på turnip-dag, oha, det havde været kritisk. Det er så vigtigt, at det virker på turnip-dag. Nej. Ej. Nu har Link jo ikke valgt at være en ulv, kan man sige. Så det er åbenbart, at det han vil blive... Det han helst vil transformere. I don't know. Jeg kan ikke huske helt, hvordan det fungerer, det med, hvordan de vælger, hvad for et dyr man bliver til. Fuck! Okay, jeg skal lige have noget healing her. Death. Kom nu herned. Jo, jeg mener det er en kanin han bliver til i Link to the Past, inden man får... Ja... Hvad er det nu der gør at man ikke bliver lavet om? Er det en amulet eller sådan noget andet? Jeg kan ikke helt huske det. Så god til Link to the Past er jeg sgu heller ikke. Til Champions store fortvivlelse. Moonpearl, tak. Det er det, Ultimate Beast. Det var så edgy tilbage i 2006. Dengang, at det var mega fedt at have en tribal tatovering. Åh, oh, det var nice. Det var sådan set bare det fedeste ever. Okay, de døde skulle holde. Ja. Altså, det fungerer okay. Altså, jeg synes, at de er ret gode til at... altså, man føler stadigvæk, at gameplayet bliver overført meget godt fra svær gameplayet til ulve gameplayet. Men ja, det kunne godt være, at de havde kunne gøre det lidt mere dybt. I don't know. Og okay, det er fint nok. Det er altså ikke så godt at hælde monster ud over sit gulv. Det bliver gulvet meget fedtet af. du bryder dig ikke om om fe eller hvad, Potling? Har du fået det prøvet, eller hvad? Okay, så vi skal warpe en gang her. Warp. Det er noget med, at det er op på Death Mountain. Og vi skal have fat i en meget, meget varm sten. Meget varm sten. Champion, jeg synes, du forværrer dine chancer i at få lov til at nogensinde anmelde det spil igen. Lige der.
Just saying. Du står som en der. Jeg stiger afsted. Og splask. Blanding af plask og splat. Splask. Ja. Jeg ved, du kigger med, Yoshi. Du kan godt droppe det. Wind Waker HD, Bradley. Det er sgu et flot spil. That's the question, Midna. That's the question. The water is back. Half, half. Hvis du skal være sådan der, champion, brug information, jeg fortæller dig, helt for faktisk at få dig til at få det bedre, og så bruger du det bare mod mig. I feel betrayed. Hvis vi lader være med at snakke om dungeon design i Wind Waker, så holder spillet helt klart 100% stadigvæk. Men man kan sige, dungeon design var lige så dårligt dengang, som det er nu, så, you know. Okay. Yes, the well of light. Uha, det er lige før jeg er fristet til at gøre det, Yoshi. Jeg synes, at Wind Waker HD er en helt fremragende udgave at spille det som. Altså, det gamle holder stadigvæk rent grafisk, men altså, HD-udgaven er bare også bare sindssygt flot. De føles på en eller anden måde anderledes begge to, men flotte, det er de begge to, helt sikkert. Det ved jeg faktisk ikke, Effen. Det lyder da interessant, hvis de har gjort det. Jamen, hvorfor er det ikke med hækklipning? Det der sådan kærlige prik. Det er ikke min skyld, at du stjæler wifi fra naboen, altså. Så handler altså bare om at have en god hæk. En god nedklippet hæk, hvor wifi'en kan komme igen. Ej, stop. Tak. Du har fin connection til Wii U'en, okay, controller. Thank you.
Så nu skal vi til den nederen box collection, som så ikke er lige så nederen i den her udgave, som der er i det originale. Fordi der er færre box, man skal finde. Så Dark Insects. Husk at åbne vinduet, ja. Det er en god forretning. Ja, jeg har godt set det, Titi, at Celtic har lavet en noget Wind Waker ting. Jeg skal egentlig have fulgt lidt op på hans video. Jeg synes, han laver noget super nice spekulation. Så. Da-da-da. Det var en. Og der er mere. Og vi har ikke taget den der. Du-du-du. Ja, okay. Jamen, hvis der er nogen, der er gode til at forklare den slags, så er det sgu... Så er det sgu Celtic. Det vil jeg sige. Stik her. Nej, det er heroppe. Ikke noget med at grave sig ned her. Lad mig op. Nå, det kan jeg ikke. Det er så også fordi, i det her område, der gemmer de sig ikke kun i sådan selve Lake Hylia område. De gemmer sig også op i den anden del. Ja. Man skal ikke snakke med mig om at speedrun Wind Waker. Det kan jeg så godt sige. Jeg får sådan flashbacks til en tinkle, der sover og siger, at han skal bruge ufattelig mange rupees for at decipher kort. Og det er så det, man får ud af ikke at forberede sig til et speedrun af et Zelda-spil. I øvrigt, så kan jeg slet ikke følge med i de der teknikker, de har gang i nu om dagen. Det er pretty crazy. Med det der backward swimming ting, de bruger i Wind Waker, det er fucked. Jo hurtigere du... Jo flere gange du roterer, jo hurtigere kan du svømme igennem The Great Ocean og sådan der. Det er helt vildt. Nogle af de der teknikker der. Ja nu. Breath of the Wild tager også noget tid at gennemføre 100%. Jeg har ikke gennemført 100% af den simple årsag, at jeg ikke gider at finde alle Korok Seeds. Men alt andet har jeg klaret. Men Korok Seeds, de kan godt... Det overlader jeg til Retro Lasse, ikke Retro Lasse? Wow, så har der fandme også været dedikeret til de seeds der. Holy shit. Jeg har stadigvæk 120 timer i det, så... Jeg mangler vist nok egentlig også...
Mangler jeg en trial i Master Sword Trial? Det gør vist ikke. Det kan jeg ikke huske. Det skal jeg undersøge, men de er fandme også svære. Især på Master Mode. Holy crap. Fuck, der var en der, jeg skulle have. Nå, oh, den er ikke. Aha. Sådan der. That's one. Det er også et langt spil. Jeg gik så dog ikke rigtig død i det før. Jeg måske gjorde jeg ikke. Jeg er ikke gået død i det som sådan. Men okay, så skal jeg lige finde ud af om den anden. Ja, han er der. Sådan der. Og så ikke dø, ikke dø, ikke dø. Okay. Så det var det sværeste ved de her Dark Insects. Nogle gange så skal jeg klare den her sekvens flere gange, før jeg får dem alle sammen. Det er lidt nemmere i HD-udgaven. Ej, hvor er det synd for dig, champion. Du skal smøre madpakke til ungerne. Ej. Åh, nej. Du kan også bare sende dem i skole uden madpakke, ikke? Altså, madpakke. Ikke også, Yoshi? Ikke madpakke, men madpakke. Jo, Retrolasse, men fik jeg alt? Jeg er ikke sikker på, at jeg fik alle trials med Masters, altså de der trials, der er i den første DLC ved Deku-træde. Det er en kending. Ocarina of Time. Så vil jeg ikke finde ud af det. Okay, jeg prøver igen. Vi må se, hvor galt det går. Bare lige siger, stik dem 50 kroner afsted. Ja. Jeg hader det instrument. Hvorfor skal man hyle sangene, altså? Ej. Det er bare gået ned ad bak for instrumenter i Zelda-spil siden Ocarina of Time. Der toppede de ligesom broen og lyden og hvordan det fungerede. Og så siden da har det bare været nederen. Det var sådan en anden gimmick, de har taget med, og så er det ikke blevet udført ordentligt. Og harpen i Skyward Sword. Kæft, den er nederen. Hvordan er fløjten i A Link to the Past bedre end Ocarina i Ocarina of Time? Det forstår jeg ikke. Eller er det bare mig? Harpen er den værste. Enig, Ultimate Beast. Den er bare mærkelig at ringe og bruge. Du kan ikke bare sige bare fordi.
champion. Bare fordi du godt kan lide spillet, er eneste med, at det den mekanik er bedst udført der. Den har jeg også været i, den der Ultimate Beast. Jeg kan huske, da jeg streamede og Scarlet Sword en lille smule for nogle år siden. Der havde jeg store problemer med at bruge Wii-remoten ordentligt. Det bruger da ikke fløjten til, gør du? Det går, du gør det. Men igen, der synes jeg stadigvæk, at Karina er bedre udført. Den har lidt mere... Ja, jeg synes bare, at den er bedre implementeret i... I Ocarina of Time. Altså, den er mere inkorporeret i spillet. På en dybere måde. Du siger, at den er decideret lort i forhold til. Okay, champion. Du har ret til din mening. Du har ret til din mening. That's all I'm gonna say. Ah, for helvede. Se en gang her. Hvor skal vi så hen? Aha. Hallo. Altså, kom her. Jo tak. Så mangler jeg kun 3. Hvor fanden? Der er en deroppe i selve tronrummet, eller hvad man skal kalde det. Nå, okay, fint. Så må vi deroppe igen. Så må vi finde ud af, hvor fanden de sidste to insekter er. Syv. Ja, det... Der tror jeg... Altså det er måske, jeg tror Dungeons nok er, altså jeg var vild med shrinesene generelt set i Breath of the Wild. Jeg synes det var rigtig cool ting, og jeg kunne godt lide, at der var så meget fokus på puzzles, og at man lærte ligesom at skulle bruge alle de der forskellige evner, man havde på en kreativ måde. Men jeg vil sige, at... Ja, det er nok den svageste del af Breath of the Wild er klart de 34 dungeons i de der beasts. Der var nogle fede grundidéer, men det var bare ikke dungeons, der kom op på samme niveau, som vi har kendt dem i tidligere spil. Som blandt andet Twilight Princess eller Skyward Sword og Queen of Time.
Darlig, velkommen til, og der er netop hygge i butikken. Og aben er her sgu også, altså. Fedt, fedt, fedt. Velkommen til jer to. Jeg er den overvisning, champion, at Zelda 2 kunne have været et rigtig godt spil. Men der er bare nogle gameplay-mæssige begrænsninger, der virkelig holder det spil tilbage. Holy moly. Hvor er den henne? Aha. Aha. Kom til mig. Du er død. Jeg ved sgu ikke, hvad Otherkin er. Folk lige, altså. Okay, Chichi forklarer det nok. Fint, jeg har ingen forstand på det her overhovedet, så. Ja, Darklik, han er her sgu også i dag. Scotty. Okay, undskyld jeg siger det, men hvordan er Minish Cap en af de gamle 2D-spil, når det er nyere, langt nyere end Ocarina of Time? Nå, anyway, jeg skal ikke sidde og nedgøre din mening, champion. Jeg er bare forvirret over nogle af tingene, du siger. Godt suppleret, Scotty, omkring Zelda 2. Jeg har engang haft et spilprojekt, hvor jeg havde overvejet, og altså, jeg ville lave en moderne udgave af Zelda 2. Det var da jeg gik på højskole. Men jeg kom aldrig rigtig så langt med det. Men altså, det som der ligesom var et af mine største mål med det, var at gøre det lidt mere. Altså gør områderne lidt mere interessante, og at gøre styringen væsentligt mere flydende, men altså, jeg kommer aldrig ret langt med det, desværre. Okay. Ja, det kan Maria måske have ret i, champion. At jeg ikke skal brokke mig så meget over det. Det kan jeg godt gå med til. Okay, jeg skal lige følge med i chatten her. Der sker mange ting. Hej Longsits og Sibler for det første. Velkommen til. Og så en gang. Chisi spørger, hvilken højskole jeg gik på. Jeg gik på Vallekilde Højskole, som havde en spillinje. Og Botley siger, at Spirit Tracks var nice. Det var i hvert fald bedre end Phantom Hourglass, vil jeg sige. Champion spørger, han må mute Dalek. Nej, selvfølgelig må han ikke det. Jeg må ikke det. Okay, slap af. Det er bare angrebet. F-triver CDI. Nej. Nej, F'en. Bare nej. Jeg mangler stadig nogle af de der insekter. Men er de må ind i byen? Det ved jeg ikke. Nå. Nej, champion. Du må ikke mute Dalek. Ja, altså lydene i Twilight Princess, altså monsterlydene, de er sådan nærmest melodiske på en eller anden måde. Det er ret fedt. DS Zelda-spil er egentlig meget gode, men touchscreen-styringen føles unaturlig. Ja, det er nok ret enig. Altså, de når aldrig helt op på samme niveau som de andre 3D Zelda-spil. Altså, men altså, det var ret fedt, de prøvede at lave DS Zelda, når vi ikke rigtig
Der er så mange andre muligheder. Og jeg kan ikke komme derop endnu, jeg er nødt til at vente til jer. Det er faktisk fint nok, fordi jeg kan ikke kæmpe svær, når jeg er i ulveform. Jamen ja, jeg har aldrig rigtig set det, Reto Lasse. Det er jo bare gået overhovedet på mig, at de findes til Wii U. Det går sgu meget godt, Long Sister Silver. Gigi, det er en skam, du er gået død i Ocarina of Time på 3DS'en. Altså, fordi det er for mig stadigvæk måske det bedste Zelda-spil, der er lavet ever. Kun måske overgået af Breath of the Wild. Jeg er stadigvæk, igen, jeg, som jeg siger hver gang, nærmest hver uge, de to spil kæmper om førstepladsen. En hård, episk kamp. Hvad fanden var det? Jeg mangler nogle af de der dyr. Er de inde i? Det kan faktisk være, at de var inde i Castle Town. Lad os lige prøve at kigge. Der mangler to dyr. Dark Insects. Princess, velkommen til, man. Uha, Scotty. Du har ret til din mening. Du har ret til din mening. Okay, Muni. Så kom Muni op i det røde felt. Nu dør jeg af dem. Okay, Effen. Okay. Oh, Patrick, du siger noget sandhed der. Begge Nintendo 64-spil er mesterværker. Det kan være med på. Skal I se engang, hvor er den tredje her? Her. Mesterværker på alle punkter, Yoshi. Lige præcis. Og ja, så bliver Yoshi bare blokeret. Man kan sige, at Majora er jo en lidt en anden kaliber, en lidt anden størrelse af et spil. Det er jo følger en meget, meget anderledes struktur, end hvad vi er vant til fra Zelda-spil. Så jeg synes egentlig, det giver okay mening, hvis man synes, det er lidt mærkværdigt størrelse. Men jeg synes bare, der er nogle ting, som Majora's Mask kan, som nærmest ingen andre spil har kunnet siden. Og det er jo det er noget af det, der gør det til et unikt spil. Blandt andet den måde, de fortæller historier på i spillet. Hvad skal jeg? Nå, der. Au, for satan, han var i kassen. Au! Lortedyr, kom her. Så. Okay. What's going on? Should be one more. What? Den er der. Aha. Det er meget mærkeligt. Mm-hmm.
er altså også en fantastisk maskine, Nintendo 64. Det må man sige. Hvor er Nintendo 64'ens vogter Christian H. henne, når man har brug for ham? Nu er snart Twin Peaks, så jeg skulle lige minde om, at jeg ikke har set den færdig endnu. Det er ikke så godt. Det må man da håbe på, Champion. Jeg ved, han har haft gang i det, så... Den første bane har han spillet umiddelbart. Time Splitters 2, vil jeg mærke. Ja, Twin Peaks er virkelig en serie, man ikke skal spoile for andre, fordi den er godt nok... Mwah. Det jeg har set af den. Jeg er ikke færdig med den nu, men jeg gik lidt død i den, fordi den kan også godt være lidt tung at danse med. Jo, Champion, det var Time Splitters 2, der blev valgt. Dem, der stemte, du stemte jo ikke, fordi... hvis du skal streame det spil, jeg siger, du skal streame, som ikke er på din liste. Som ikke giver nogen mening. Nå. Ja, jeg skal... Nu har jeg været ond mod dig hele dagen, Champion. Nu skal jeg også være ond... jeg skal slet ikke være ond mod nogen. Jeg skal være sød og flink. That's a point, princess. Og Yoshi, nu er du bare plat, ikke? Og det var ikke sådan, jeg kom ned til søen igen. Let me in. Nå. Fanden kommer jeg så derud igen? Så skal jeg op og summon sådan en fugl for at flyve ned igennem grotten igen. Så gør jeg bare sådan her. Det er fint nok, at du føler, at der er lidt mere accepteret, Yoshi. Det er fint nok. Jeg ved sgu ikke, om det er en dyr fetish, men det kan godt være. Det var en joke. Okay, det er en dårlig joke. Sorry. Sorry. Det er i hvert fald den form for community, vi lidt prøver at ramme, altså... Man skal selvfølgelig også have respekt for de andre og ikke være super nederen og stødende og sådan noget ting, men man skal også, der skal også være plads til, at folk er, som folk er. Altså. Nu bliver der sagt hov. Ej, nu skal jeg også være søde ved Yoshi, ikke? Aha,
Uha, jeg har spist det, jeg tror man i... hvad hedder det? Almen tale kalder for broccolisalat. Det er, at i den version, jeg spiser, der blander du broccoli, bacon, pasta og creme fraise. Ja, spiser du ikke det sanje, Yoshi? En ny i klubben. Velkommen til. Nu skulle jeg så lige se, det var Chichi, der er subscribet. Åh, tak for det. Chichi, det er videre, jeg er glad for. Det er fandme fedt. Tak for det, mand. Yes. Jeg troede, da du skrev The Sub, Yoshi, der troede jeg, at du havde spist en, ja, en sandwich fra Subway, eller... Åh, kæft, mand. Det er skide godt, ja. Ah, det er sgu, det er sgu ked af. Shit, jeg skal nok sige til, hvis det ændrer sig. Det er jeg ikke sikker på, det gør. Men tusind tak for din sub. Det er altså... Det sætter vi sygt meget pris på. Hvad skrev du hvordan til dig? Hvad skal jeg gentage? Du må også gerne lave et klip, hvis du synes, det var så sjovt, at det kræver et klip, man er. Nå. Ja. Så sjovt er det da ikke. Men jo. Jo, det er sjovt, er det. Jo, det er sjovt, er det. Ja, Dalek, Darklip. Han er sgu mesterklipperen, det er helt sikkert. Han står for mange af de bedste klip. Darklip. Uha, ja, så kan jeg være opvarmer til din favoritstreamer der. Så hvis der lige er et lidt kedeligt punkt, kan du altid komme tilbage hertil. Bænkevarmeren. Det er ikke bænkevarmer, gør det? Det hedder da opvarmer. Sådan en ligesom til stand-up show, ikke? Ej, stop med det der controller. Hallo. Hvordan er det? Okay. Der har lige været påske-champion. Der er ikke noget... Altså, det tog Elgiganten over en uge at levere et spil. Men en skot idé, der har jeg bevis på skærmen om, at det er controllerens skyld, ikke? Det må man sige, Butley. Men det var, jeg blev baitet af en af mine kammerater, der havde fået Final Fantasy 7 Remake en uge før udgivelse. Der blev jeg sådan helt, jeg blev nødt til at bestille fra Elgiganten også. Og så endte jeg så med først, altså fik jeg så mit spil fra Cool Shop 2 dage før release, og fra Elgiganten, der fik jeg spil nummer 2. Det blev leveret i går, og så altså hentet det i dag, og så har Yoshi været så sød at købe det af mig.
What? Okay. Det lyder for sindssygt, Titi. Åh nej. Ja, jeg har ikke tænkt mig at bestille noget online fra Elgiganten mere. Jeg har bare tænkt mig at... Hvad hedder det? Jeg har bare tænkt mig at... Hvis jeg skal købe noget Elgiganten, så køber jeg det i butikken. Au! Det er ikke så godt der. Jeg skal lige herover og have noget... Healing. Okay, okay, scumbag, that's a point. Ikke giganten federe end Dangletær. Okay. Og velkommen til, Skamberg. Godt at se dig. Det lyder altså så mærkeligt at sige velkommen til, Skamberg. Det er nu det navn, du har valgt. Løser! Scream! Og det er sgu meget en positiv historie, det her Retrolasse. Det må jeg sige. Jeg vil altså sige, den bedste spilbutik at få fysiske spil fra, det er Cool Shop. Uden tvivl. For mit vedkommende i hvert fald. De leverer altid til tiden. Nogle gange endda før tid, men for det meste natten til spillet udkommer. Oha, Patrick. Det er jo også snyd, ikke? Fordi så står du ligesom i lageret, ikke også? Nej, Yoshi, det er man da ikke. Cool Shop er... Altså, jeg er ikke så vild med, at de begyndte at sælge alle mulige andet legetøj og forstærkere og... Altså, de sælger alt på den side nu. Og jeg synes måske, det er... Altså, det er som om, de viser mistet fokus, men hvis det fungerer for dem, og de tjener flere penge, så de kan opretholde den gode service, Werner. Sygt nok. Jeg ved ikke, hvor mange du har... du har targetet med den der udtalelse, Skamberg. Hvad fedt. Hvor er Dagnetær egentlig i den der... Er Dagnetær så under papvin, eller hvad? Lol, ProShop er okay. ProShop er faktisk også okay. Dem har jeg også haft det okay med. Er DRO der, Retrolasse, det fungerer bare. Super nice. Ej, kom nu. Jeg tror også, jeg er inde med at købe mine Marshall høretelefoner, Bluetooth høretelefoner hos Cool Shop. Men de koster jo det hvide øjnene i Fytek, gør det ikke? Eller er det okay priser der, det ved jeg ikke. Okay, Starlink, det vidste jeg sgu ikke om Cool Shop. Så, nå, nu skal vi have historie. Det koster jo, ikke Yoshi? They granted power equal to all who dwell above. Nu kommer Majora's Mask vibes lidt for sindssygt her, altså. Not bad, Chichi, not bad. For ages the people lived at ease, content in mind and body. But soon, word of the sacred realm spread through Hyrule, and a great battle ensued. Så har man bare lige pludselig en kniv. Creepy. Creepy as fuck. Men
Master Creep, han kommer først. Majora wipes. Det behøver I ikke at klippe det der. Jeg tænkte bare, at jeg lige skulle ja, vise det engang. For helvede. Det skulle jeg ikke have sagt, fra saten. Okay. Ja, det er et creepy spil det her på mange punkter. Fused Shadows, aka Majora's helm eller helmet eller. God, det er creepy det her. Altså, ja, lyden i baggrunden og til det der grin der. Okay, stop. Fuck. Åh, oh, nej. Tak, Dalek. Tak. Det er så sødt af dig. Legenden? Nej, det er Jonesy, der er det. Dalek, han er Darklip. Klipmesteren. Master of the Clip. Jeg ved ikke. Han er også sej til det her klip. Der. Myten. Ja, præcis. Myten. Legenden. Nå. Okay. The Plane. Præcis, Yoshi. Nå, der er en dungeon der, men jeg kan ikke komme i dungeon endnu, så. Nå, vi kan ikke warp endnu. Ja, så. Ja. Hvad er det herinde? Okay. Right. That's me, Scotty. Ja, det er sådan lidt internt, det der cheesy. Det skal jo ikke tage dig af.
Ja, du har automatisk lige lovet. Jo, så nu... nu er det bare confirmed, altså. Gider at sige det, men der er ikke nogen kære mor. Åh, ja, der er selvfølgelig... Jeg kan selvfølgelig bruge min lanterne her, okay, ikke bare det. Altså, stop. Altså. Scoop. Og der. Så er der lampeolie til dagen og vejen. Eller hvad? Nej, det var yellow 22 jelly. Jeg kan så ikke huske, om det kan bruges til det. Nå. Åh, Banjo-Kazooie. Ej, stop. Jeg spiller først Sunshine, når... HD Remastered kommer. Hvis det kommer. Godt fortalt, Patrick. Han påstår, det er Ribena, men det er bare Rappi. Jeg ved ikke lige, hvad fanden jeg er i gang i her egentlig. Nej. Nu gør jeg det bare. Nej. Nej, Yoshi, den er altså, den er galt. Hello darkness, my old friend. Come to talk with you again. Vi conquer os bad for day to døde nu. Okay, okay, jeg stopper nu. Jeg stopper. Jeg kommer, jeg gør noget, jeg er totalt nar. Jeg hører på i dag, det er helt vildt. Nej, jeg ved ikke nogen søster Silver. Hey Spitsan, velkommen til. Så er du tilbage til mere Zelda action. Der er sgu nogle af de spil, Patrick, som blandt andet Galaxy, der egentlig bare har behov for et... hvad hedder det? Han åd min bombe. Ja. Altså Galaxy, det skal du bare opskalere til HD, så er det bare perfekt. Men Sunshine, det kunne godt bruge en decideret remake. Og især også fordi, altså hvordan har de tænkt sig at bruge flot, når Switchen ikke har analog triggers, og det er rent faktisk bare digitale knapper, der ikke har nogen, ja, hvad skal man sige, hvor du ikke kan justere, hvor hårdt du trykker, ikke? Altså, der er noget, der skal laves. Det samme med, altså 64, kunne du i princippet godt, men altså, ja, det ville bare være meget federe, hvis de rent faktisk lavede et digital remake, så...
Sådan er det, Yoshi. Man kan ikke bare sige sådan noget, og så forvente, at man så har et valg om ikke at streame. Jeg ved ikke, hvad jeg har gang i her, men... Det er sikkert meget fint. Det lyder som om, at Yoshi streamer i 10 timer i morgen. Fedt, mand. Så må du bare skifte spil, når du er færdig med Metal Gear. Oh, Yoshi skylder, og oh, det er skønt at se det der. Det er ikke mig, det går ud over for en gang skyld. Oh. Come on. Tak. Shit, jeg går bare igennem de der pile, så var det ingenting. Godt glinte på. Hey, Butley, hey! Du skal ikke... Du skal ikke køre over på mig, der er gang i. Det er jo så også fordi du ikke undersøger ting i de her spilchampioner. Du går bare lineært efter det questen beder dig om, og så er det det. Der var så ikke. Tak. Oh, hvad har du rodet ud i, Yoshi? Det tror jeg ikke, Scotty. Jeg har det installeret, men jeg har altså ikke rørt det endnu. Ja, jeg havde sgu ikke tænkt, eller jeg vidste ikke, man kom så langt. Oh shit, i det her sted på det her tidspunkt. Jeg mente, man havde brug for mange flere. Items for at komme igennem her, men åbenbart ikke. Der er mange poser nede til gengæld. Holy shit. Og hvis man skal have fat i dem, så er det her, når man skal. Jeg kan huske, jeg tror ikke, jeg skal være uf for at... Jeg kan jo ikke se nogen uve sense. Ej, buddy, jeg tror, den er død. Åh! En fuld hard container. Jeg mener, det ved jeg faktisk ikke, men jeg synes da... Jo, Scotty, jeg tror det er Cave of Ordeals, jeg tænker på. Jeg tror også, den her grotte har været med i Twilight Princess altid, men jeg er ikke sikker. Okay, fuck, jeg har ikke nogen tomme flasker. To skrøn. Gluk, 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 gluk. Ah!
Jeg skal ikke den her vej, jeg skal. Klub, klub, klub. Hvem gør rent? Ja, det er også mit spørgsmål. Hvad fanden er det, jeg kommer ud herfra egentlig? Det var lidt for din skyld, jeg gjorde det, Dardik. Det var lidt for din skyld. Men altså, det er lidt federe, jeg kunne at tegne når, som Child Link. Der gør han den der, på den der overdrevet måde. Så fedt. Nå, jeg skulle snakke med... Jeg skal vel bare snakke med ham der... Kanonguden jo. Kanonkongen. Jeg har sagt det. Det lyder ligesom gluk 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 gluk. Ah, ikke? Så gider jeg ikke mere. Altså jeg har det sådan Retolasse, at jeg synes faktisk det ser okay ud. Især modellerne. Men de har ikke gjort lige så meget ud af det, som Wind Waker HD. Men Wind Waker HD er også bare et spil, der nærmest er flot i sig selv. Så altså, det er lidt nemmere at spille og gøre flot i HD. Men jeg synes, Twilight Princess HD ikke ældes lige så pænt som Wind Waker. Men jeg synes faktisk stadigvæk, det ser okay ud. Der er bare nogle teksturer, hvor man sidder og tænker, au, mine øjne, hvad sker der for det? Men generelt set, så synes jeg faktisk, det er nice. Klik, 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 klik. Åh, ja. Clockaren. Fra Tilkaldernes Kløft. Wow. Hvis der er nogen, forstår den, så... Ja, jeg er en kunde. Hallo? Åh, 10 rubies. Ah, det ved jeg nu ikke. Hehe. Det er kanonkongen, det her. Long Sister Silver. Det er ham, jeg kalder kanonkongen. Det er sgu fint nok at have to af dem, skøj. Åh oh, nej, ikke ham, siger Yoshi så. Det skulle slet ikke ske, at jeg når i dungeon i dag. Der er så meget side-content, jeg lige skal klare her. Hvad fanden? Sad jeg fast inde i... Ja, nå. Kedeligt. Så Ocarina of Time kunne man have gjort det der. Måske, Moni, måske. Vi må se, hvor hurtigt jeg klarer det. Til myten. Åh nej, nu stiger det ham til hovedet, dreng og pige. It's not good, it's not good. Der er clip editors choice, og det giver.
World-temaet er sgu... Altså, Hyrule Field-temaet i Twilight Princess er sgu et godt tema, det må jeg sige. Yes, champion. Vi har myten og legenden. Og vi har... The Plane. Det er over hos dig, Jos. Jeg holdt din egen memes til din egen kanal, ikke også? Nej, champion han er undermodden. Og Patrick han er den overmodige overmod. Ikke? Hvem vil være savnet? Jonesy han... han må være executive judge. Altså legenden er... Executive judge på mytens... bedste klip. Hold da kæft. Jamen, han er undermodden, ikke? Det jeg troede, at vi havde etableret her. Pyser. Oh, hej! Patrick skylder også en en bloopers video. Ja. Spørgsmål den æder. Fandt så ude. Jeg er ikke så god til gameplay, okay? Ja, det er selvfølgelig et problem. Backslice. Åh, det er nice angreb der. Aben, du er jo aben, ikke? Sådan der. De mennesker, der er gode til gennemleje, snyder. Det kan der være noget om nogen sidste tid. Hest. Ja, hest. Citronen. Undskyld, Pity, det beklager jeg. Kommer postmanden. Det havde jeg sådan set også, champion. Postmanden er... Nej, Yoshi. Han er ham den lille dreng jo. Han der sælger... Han der har sin lille butik i Kakariko. Så sælger for overpriser. Heroiske overpriser. Postmanden er Patricks yndlingskarakter. Scotty McPostman. Jeg ved ikke, det kan godt være, at Scotty vil aflevere breve with such gusto. Ellers sagt, okay. Faktisk, Scotty han var med flere gange i Majora's Mask. Så. That's a thing. Nå, Ilia, I'm coming. Beetle, han er sgu også nice. Kæft nogle hængesten af mig der på.
Thank you, siger Beetle. Åh, katten. Nå, den falske kat. Jeg ved ikke, hvad det er så sjovt, men okay. I'm missing out. Inadvisable, too dangerous. But we can't turn a blind eye to a pretty girl in need either. Yes, we'd better escort you, am I right, boys? Whoa! Hvad? Var det det, der skete? Åh, oh, shit, mand. Det skal jeg lige se, det klip tager. Okay. To sekunder. Hvad siger jeg der? Hvad er der Frederiksberg har et sang over det? Det fatter jeg ikke. Jeg fatter. Det er ikke værd, at jeg er blevet så inkarneret Frederiksbergenser, at... Jeg fatter simpelthen ikke, hvad jeg har gjort. Det er så sjovt, men fint nok. Hvis I hygger jer og er underholdt, så... I love it. True that, scumbag. True that. Tak, Chichi. Jeg er enig. Det lyder da helt normalt. Altså. Jeg er oprindeligt fra Vestjylland, okay? Så you know. Jeg er kun blevet i går sådan københavner, siden jeg flyttede hertil for... Ja, for 7 år. Nej, 8 år. Det er ved at være 8 år siden. Holy crap. Jo, det var Tostrup. Var Tostrup, ikke? Hun har glemt, hvad jeg er jo. Hvad sker der for det? Zone! Nå, det var ikke et navn, jeg kunne huske. Vi har sagt onde ting om Kalundborg i chatten. Jeg har ikke nogen pil, fuck. Nå. Du behøver ikke være så stolt af at komme fra Kalundborg, Yoshi, vel? Så fedt er der heller ikke derude.
Ej. Jeg kan se Botley og Scully begge to er jyder. Og Retrolasse er også jyde. Okay, nu skal han være smadret. Nej. Det er jo alle byer har jo både gode og dårlige mennesker. Ej, stop. Så bliver jeg kastet ud over, altså. Kom så, kom så, kom så. Nå, jeg havde ikke mit svær fremme. Flot. Ej, fuck, han er... Okay. Skal jeg nok bruge buen, faktisk. De snakker ikke om, hvor Patrick oprindeligt er fra. Det er... That's not a thing. Jeg har ikke så mange pile, jo. To var fint. Fair enough. Jylland er til gengæld et lækkert sted. Især i trekantsområdet. Det er jo bare sådan, at når man kommer hjem efter en lang dag på studiet, så er det godt med en kop tårtenkaffe, jo også. Jeg kan ikke lave min cutting-accent længere, det er sådan noget møg. Ja, jeg kunne sgu godt lide at bo i... Jeg kunne godt lide at bruge i Kolding, det kunne jeg sgu. Hvad fanden er det, jeg skal... Nå, boomerangen for helvede. Det er da rigtigt. Jeg glemte, at jeg havde den. Har jeg nøglen hertil? Tror jeg har. Jeg følger ikke rigtig med. Jeg er for travlt med at kigge i chatten. Oj, godt. Jeg tror du har godt af noget normalt, Patrick. Det kan være helt enig. Ej! Okay, det var fandme dårligt styret. Åh, pile. Nice.
altså... Det er et problem, det her. Jeg sparer gerne mine folk om, altså selvfølgelig skal I huske på, at vi selvfølgelig også sidder i en offentlig chat. Så man behøver ikke at snakke om, hvor man kommer fra og nogle ting, hvis man ikke er komfortabel med. Fuck, det går galt det her. Nej, det gør det ikke. Skønt. Det er sgu da svært at sidde og kigge i chatten og... Så noget. Ah. Oha. Skål til dig, Scotty. Altså, jeg skal ikke styre om, hvor meget I vil dele, om jeg selv. Jeg siger det bare til den, der skulle være i tvivl. Hvad? Oh, der er sgu da Pizza Park der. Nå. Altså. Ja, det bliver en lang ridetur. Nu sidder du heller ikke på stream og skal koncentrere dig om at snakke samtidig, champion. Altså, I skal ikke den vej, for helvede. Lad nu være. Ej. Det var da ærgerligt. Fordi der er låst, eller hvad? Nej, nu gør hun det sgu rigtigt. Fint, fint. Det er fordi, at jeg skulle åbenbart sørge for, at der ikke var... irriterende røvhuller. Okay, nu kommer der et nyt sted, hvor der også er røvhuller, eller hvad? Yes, det gør der. Fuck! Jeg kan godt glemme det der. Og ja. Ej, fuck!
Jeez. Nej, gå nu. Tak. Tak. Okay, jeg er sgu dårlig til det her. Det vil jeg gerne indrømme. Jeg er ikke så god til at styre den hest der. Det gør den nemlig godt lige. Den varner eddermame med noget gyro. Blinker til aben. Det er det, jeg prøver at sige, men jeg begynder at tvivle på det. Longsister Silver. Nej. Det, der er så fedt ved den controller, jeg bruger i Yoshi, det er jo netop, at den har gyro-sensor i, ikke? Altså, det er så fedt. Tak, Longsister Silver. Og Yoshi. Han er nede i sin butik, tror jeg, og sover til middag. Hvad mener du, skal de J-Ro? J-Ro? Det har jeg ikke hørt noget om. J-Iro. Ej, det er der ikke, champion, heldigvis. Ja, så skulle vi sidde her en time. Og så kommer jeg i hvert fald ikke i vandtempel. Det er helt sikkert. Gyro. Controls. Det tog lige omkring en time sidste gang, champion. What will you tell them? Hun har et godt øje til shamanen. Ny patch i Photoshop 2020. Fedt, mand. Det synes jeg, du bare skal gøre, Chichi. Der er et eller andet med facial expressions i at spille på det. Ja, modellerne i spillet har i hvert fald fået den der HD-opgradering. Men det er bare en skam. Ikke, det er ikke alle teksturer, der er lige. Hey, se, der er en plakat af Yoshi. Det er hans butik, der er her. Det er helt korrekt resonans. Så var svandstenen bare. Damn. Øh.
den godt poppet nu om stunder dansk, der hedder Jive. Eller hvad? Jive og Gyro. Live your song. Jive. Ja, Spidsen, det er en nice udgave. Helt enig. Så er der Sora armor. Yes. You got Sora armor, special garment, blah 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 blah. Der er sgu også lidt sørgeligt, det spil her. Det er sgu mange af de Zelda-spil, der er, altså. Men især Majora og det her. Yes. Time for the dungeon. Kan jeg warp eller hvad? Nej, okay, det kan jeg ikke. Det er det bedste vandtempel, det her, der kommer. Ja. Det er det bedste vandtempel i 3D-spillene. Nej, Yoshi, nu får du lov at mærke, hvordan det er at være mig. Hæng. Okay. Og så kan jeg ind og se til Yoshi. Ind i spillet også. Der er han jo. Hey, son. Buy something. Bare lige se ham en gang. Se om han havde det godt. Det havde han. Det ligner der på en prik. Nå. Hvor er min hest? Der. Du. Hvordan er det nu, man laver bombepile egentlig? Er det ikke nu, jeg kan det? Damn. Jeg kan lige se, hvor tisken er. Præcis, rigtig. It's dungeon time. Ikke også smidt. Yes, super. Så er jeg sikker. Tag lige hen til templet, og så tager jeg altså en lille tidspause. Ja, jeg kan jo totalt læse fonetiske bogstaver. Skotty, det er det, jeg kan. Jeg har ikke lyst til at få den her kanal bandet, der er det ikke noget. Og jeg kan ikke være lige så stor et fjols som Dr. Disrespect. Hmm,
hvordan fanden jeg får den der, der piece of heart, der var i træ. Og ikke herovre. Dø! Nå, han døde ikke af det. Ja, okay, en af gangen. På Koblenz. Ej vel. Så... Sådan der. Men bare... Nå, det er ikke det træ. Fuck, hvad fanden er så for træ, jeg så et piece of heart i? Det var det træ. What? Express delivery. Jeg beklager, at jeg har sagt noget ondt om dit idol, Dr. Disrespect, men altså... Sådan det. Twitch forstår jo lidt dansk, og det er fint. okay, der fik jeg dig. Hvad? En af mine chatter taler dårligt om en anden streamer. Hvad sker der? Nu bliver min kanal lukket ned. Vores kanal lukket ned. Jeg tror kun det er dig, der ved, hvem Ninjas reelt set er. Champion, ikke? Fordi du spiller meget Fortnite. Det falske Battle Royale-spil. Især i hvert fald, du spørger Patrick og jeg. Dejligt. Hvor er du sød. Buku Baba Seeds. Vi skal ned i... Vi skal derned. Ikke helt endnu, Muni. Jeg skal lige ned til Lake Hylia, og så ned til... Eller skal vi tage den nu? Skal vi tage biobreaket nu, eller hvad? Er det vi siger? Tak fordi du kiggede ind, Ultimate Beast. Super fedt at se dig i chatten igen. Og så må du hygge dig. Rigtig meget med det, du nu skal i gang med. Så... Anyway, lad os lige tage en lille... en lille... tispause. Så jeg er tilbage om 2-5 minutter. Så skynd jer ud og tisse af og få en noget drik eller nogle snacks eller alt andet. Så jeg er tilbage nu lidt.
Så jeg skulle tilbage efter pausen. Ja, så skal vi videre. Jeg har popcorn lige pludselig. Og jeg har hentet en ny Red Bull. Champion, måske er det dumt at prøve at spørge den samme chat hver uge, om der er nogen, der vil sælge dig Twilight Princess, når du har allerede fået svaret nej. Så. Nå. Jo. Rupees. Ej, men altså. Jeg har allerede været med Funky ham der. Og jeg skal have den her. Hallo? Nå, så tager jeg den sorte kylling i stedet. Nej, det gør jeg ikke. Haha. Jeg fik den. Okay. Nå, men så håber jeg, I har fået jer nogle snacks og den slags. Oh shit, okay. Det var ikke meningen. Oh well. Nå, jeg skal have en anden dragt på. Åh. Oh. Ja. Bla. Haha, her. Og så. Boom. Hvad der sker, F, det ved jeg ikke. Jeg er fuldstændig rundt på gulvet, hvad der sker i chatten. Fordi jeg har været væk til pause, og så gik der bare alle mulige andre snak i den. Jeg skal jo ikke fortælle historien om katten, som der er på hvad hedder det? På pauseskærmen, som også er en af vores emojis. Wow, okay, så er der simpelthen raid. Velkommen til, katte. Kitty Army Raid. Velkommen til N-Clubs kanal, hvor vi streamer Twilight Princess HD. Jeg håber, I nyder aftenen, og at den kun bliver bedre af at se det fantastiske spil. Jeg skal lige finde ud af, hvor en fan er det nu, jeg får de der. De der undervandsbomber der. Skal jeg op og købe dem? Eller finder jeg en kiste hernede? Eller er ikke noget, der er nogen, der vil bytte med mig eller sådan en stil? Ja, Jones, jeg får sygt meget performance angst lige nu. Bare sygt mange nye mennesker og sådan noget. Men velkommen til. Men katten, hæren er sgu. Det
Det er sgu fedt at se. Jeg var faktisk ved at fortælle om vores katten-emoji. Som, da jeg boede hos Dad Yoshi One i sin tid, der han har jo den rigtige katten. Og ej, var der mange follows. Tak for det. Ej, det er jeg altså super, super glad for. Jeg har faktisk fortalt den historie færdig. Men der, katten kom tit på cam dengang. Og Toph gik i chatten helt amok. Åh, det er katten. What the hell? Og så videre. Og det er... Hvad skal man sige? Det er så blevet til en meme, som vi bare har kørt siden der. Og det er også der, vi har den emoji og så videre. Så det er bare, ja. Men tak for rated. Det er super nice. Og... faktisk så er InClub en af Danmarks, hvis ikke Nordens største Nintendo-communities, hvor vi kun spiller Nintendo-spil på Switch og Wii U og alle de gamle konsoller og så videre. Så hvis I har lyst til at se mere af den slags, så hver tirsdag og torsdag fra 19 til 21, nogle gange 22, der bliver der altså streamet Nintendo-spil for alle pengene. For det meste er det mig, der sidder her, men nogle gange er der også nogle af de andre. Og ja, jeg er kæmpe Zelda-fan. It's not even funny. Men fuh, det er første gang, kanalen er blevet rated på den måde. Det er sgu da fedt. Fuha. Men ja, som Jonesy sagde, der er total performance. Og jeg har slet ikke styr på, hvor mange af jer, der har followet, og, men jeg er super glad for hver eneste follow. Ej, og der kommer stadig nogen. Tak for det. Jeg er lidt fyldt, lidt. Jeg er sådan lidt... så mange mennesker. Men det er nice. Det er super nice. Fuck. Kan I ikke huske? Og er det ikke? Jo, sådan der. Shield. Nej. Sceneskræk. Nej, nej. Ej, ja, vi har ikke brug for, at waifu-patronen bliver større. Please, nej. Den er alt for stor i forvejen. Man er bare Jones går op i sin giveaways. Det vil blive en dyr affære for Jonesy. Nu skal jeg se, om man kan holde styr på chatten med så mange. Ja, altså... rolighed HD. Ja, man kan diskutere om det her tempel er godt at sige. Jeg synes faktisk, det er et af de bedste vandtempler, som Zelda-serien har. Så jeg synes, jeg er ikke så glad for Water Temple i Ocarina of Time. Det må jeg sige. Jeg ved, der er kommet sådan en bølge i de senere år, hvor hvad hedder det? Ja, folk er begyndt ligesom at ruse Water Temple igen. Men jeg har stadigvæk min nostalgiske hjerne siger stadigvæk, at det er det værste tempel ever. Så man er en Water Temple bølge. Haha, ja. The Great Patrick Bay Temple, eller også bare The Great Bay Temple. Ikke så stor fan af det, især efter at jeg tumlede rundt derinde efter i så lang tid. Så kommer Pyle med hans Water Temple forsvar. Ej. Har du nu lavet en super stærk te, eller hvad, Chichi? Altså, no offense til Patrick. Det.
men The Great Patrick Bay Temple er simpelthen bare, der er for meget. Man skal følge strømmen for meget i det tempel. Åh, for helvede, stop. Lord of control. Så ja, okay, det er selvfølgelig en pointe rolighed. Så ja, 5 minutter, det, hvis det bare er en kop, så er det nok bedst at få 10 brevet op der. Åh, oh, fuck, det var der jeg kom fra. Nå, vi prøver lige igen. Skal det helt klart, så er Water Temple nemmere og bedre i ja, det her, jeg skal bruge det der bomb arrow. Halløj, men hvordan fanden er det nu, man gør? Ja, det kan jeg ikke huske. Det må vi lige finde ud af. Jeg kan se, den lader til, det er noget af det, vi skal, faktisk. Fuck. Ej, nu stopper du det tabasco der, Scotty. Det bliver alt for stærkt. Jeg mener, man kan kombinere buen og bomberne i det her spil. Eller er det fordi, jeg skal have gang i noget gejser? Uat, skulle jeg se det rullet, da jeg var i gang med Majora's, hvad hedder det, ja, Great Bay Temple, der jeg var nødt til at gøre det forfra, fordi at jeg havde glemt at sætte, altså hvad hedder det, ja, tiden gik sgu for hurtigt, jeg havde, der var andre ting, jeg ikke lige fik gjort rigtigt, så jeg var nødt til at tage det forfra. hvad fanden er det nu? Okay. Det var for meget roterende. Jeg ved, jeg skal have de der stalaktitter ned. Jeg kan ikke huske, hvordan fanden jeg gør. Okay. Er der nogen, der begynder at bore nu? Det har jeg ikke lyst til. Jo, jeg synes, jeg har prøvet. Herover. Sådan der. Der var en ekstra knap. Yes, I got it now. Så, progress. Kom så. Det er sådan en 4-knap, hvor man, når man så tager fat i bomberne, så står der så bow and arrow combo, eller hvad fanden der. Så jo, tak. Så, nu kører vi. Shit, hvor det kører, man. Ja. Hvis jeg lige skulle slappe af med at... Nå. Sådan der. Den store combine-knap, lige præcis. Hvis I hører mærkelige lyde i baggrunden, så er det fordi min overbo er ved at... Jeg ved ikke. Min overbo har gang i lavet. Scotty, det er det eneste spil,
hvor du, udover Link's Awakening, tror jeg, hvor du kombinerer den på den måde, men jeg har sgu lige glemt. Så, det centrale rum. Så der altid er et Water-tempel. Altid. Er det ikke Awakening, der er combined, eller er det så Oracle-spillende? Jeg synes, at det var Link's Awakening, man kunne kombinere buen og bomberne. Så må det være Oracles. Åh nej, ikke Uku. Uku sidder inde i krukken nu. Spørgsmålet er, Patrick, om vi skal befri Uku, eller om vi bare skal lade en creepy fugl blive, hvor den er. Uku skal... Okay, voldsom, voldsom reaktion, vil jeg sige. Men færdig nok. Har du haft mareridt om Uku? Det er spørgsmålet. Man kan sige normalt rolighed HD. Så var eller den oprindelige plan var, at vi skulle være 2-3 streamers. Der streamede på kanalen. Det endte så med, at det kun for mig, der havde tid. Så det er stort set mig, som også går under brugernavnet Zone. Det er der, hvad alle kalder mig, Zone. Der streamer inden. Fordi vi har, altså Endclub er ment som en form for... Altså det er en Twitch-kanal, der repræsenterer en hjemmeside, der hedder endclub.dk. Der er, skulle gerne meget gerne være link ned under. Kanalen, og det er som en, ja, det er et Nintendo community, nclub.dk, som der basically handler udelukkende om, ja, Nintendo. Så så det er forlængelse af det, altså det er også det, den platform, vi bruger som vores hovedsagelige annonceringsportal, eller man skal sige. Så jo, men der er selvfølgelig fokuseres der på det nyeste store Nintendo spil der er lige at komme ud. Det siger nok sådan lidt sig selv. Ja, det er ikke kun Zelda, der, altså jeg spiller rigtig meget Zelda, men det er ikke kun det, der bliver spillet. Jeg har også spillet Mario-spil og ting og sager. Det er også, hvis der kommer et nyt fedt tredjepartsspil til Switch, så spiller jeg det. Altså jeg har spillet rigtig meget, jeg har næsten lige gennemført Alien Isolation her tidligere på året. Og det var sgu også ret fedt. Men det er så, vi har det begrænset, hvis det er på en Nintendo-kontrol, så kan det streames, ikke? Så. Men Animal Crossing er selvfølgelig det store spil, der bliver fokuseret på lige nu inde på vores Discord. Som man også kan besøge, hvis man er interesseret. lige finde ud af, hvad fanden er det nu. Ah, I see. Og Patrick er klar med the command. Ja, sådan der. Kom nu, controller, stop dig selv. Ja.
Lad os lige se, hvad der er herinde. Der er stadigvæk det der, okay. Men der er ikke min pointe fra før. Er jo, at når der kommer et nyt stort Nintendo-spil ud, så er det det, alle raver over. Det er samme skidt med Link's Awakening, der var du bare ikke på Discorden på det tidspunkt. Så, Patrick, nu er det UQ-time. Phew, free at last. You reunited with the Uku. This creepy character. Something, something. Oh, nej. Der stod noget andet. Okay. Der er ikke nogen... noget håndtag der. Men hvis vi... gør det herover. Kan jeg overhovedet det? Jeg prøver lige. Ja, det kan jeg. Så vi kommer derned. Perfekt. Vi ved ikke helt, hvad det er. Det er en mandefugl, I guess. Eller, jeg tror faktisk, det er en kvindefugl. Jeg er ikke helt sikker. Nej, ikke uff, hvor, hvor, hvor. Bum. Ah, nice. Nice, nice, nice. Et fejlslag en genmanipuleringsforsøg fra sovjettiden i et Zelda-spil. Okay, det kan vi godt sige det her. Den er okay, den kan jeg godt udtage. Skal vi se en gang. Aha. Og er det så en nøgle, der er til mig her? Small key, det var det. Ah, fuck. Aha. Så kan vi gå tilbage, I guess. Det er meget betrivende. It's a chicken duck woman thing, I don't know. Okay, come on nu, fordi jeg skal bruge den nøgle, jeg lige har fået i det andet rum. Hvad? En falsk katten? Men siden du er subscriber, så burde du kunne bruge den ægte kat. Send katten efter Uku, ja. Det lyder sgu meget godt. Jeg er ikke helt styr på... altså... der skulle jeg ikke bruge nøgle. Okay. Nå, ja, selvfølgelig det der. Yes. Vi skal op igen og rundt en kvart omgang. Og så skal vi... nå, vent, nej. Ah, okay. Ja, vi skal sådan set derover.
Kan man det? Ja, det kan man godt. Så der er virkelig mange katte i chatten nu. Det er altså ret fedt. Progress. Godt husk det rum her. Fuck. Vi prøver at skulle gå herop. Yes. Nå, det var bare... Oh, okay. Fair enough. Når man ikke gider at skifte over til kun bomber. Det er faktisk også bomber, jeg vil løbe tør for alligevel, så det er faktisk lige meget. Piler har jeg nok af. Special price. Ja. Alting bliver meget lettere, når du putter det i lommen. Det ved alle. Hvor Link så har alle de der ting, det... Jeg gider ikke kæmpe mod de her. Fuck it. Så er der throwback til... Der er en form for throwback til Majora's Mask. Der kan jeg vist ikke kæmpe mod endnu. Der er ikke nogen nøgle dertil. Men, jeg kan gå ud herover. Ja, det er jo en anden form for backup holding. Hvor man nærmest er... forslet. Ja, det er rigtigt, Patrick. Et fyrtårn i lommen. Et af frihedsgudinden, eller... Et skævetårn i Pisa. Det gør det ikke mindre forstyrrende, Chichi. Det gør det, ja. Modsat. Nå. Okay. Altså. Så må jeg prøve at nakke ham uden... Uden claw shot. Ahav. Jeg må sgu et andet med ham. Bobble. Jo, den der. Gyro. Kan man... Nej. Kan man ikke. Hvad fanden har vi så brugt den nøgle på? Ingenting. Nu skulle det være, at jeg kan bruge det her ind til at komme det rigtige sted hen nedenunder. Så en gang her. Er det ikke der? Nej, det er der, man starter. Der, man kommer fra.
Så broen er derovre. Ja, det kommer ikke til at gå. Hvad så med... Skal du hoppe ned på en af de der? Eller hoppe dernede? Og der, det er selvfølgelig overdækket, så... Fuck. Nå. Okay. Det er det modsatte af progress. Det er... setback. Hva? Nja. Japansk kat. Nej, jeg har ikke vidst noget, men... Den der, den er sådan lidt cracked. Nej, okay. Det er bare fordi, den er fældet i forvejen. Okay. Stagnering. Ja, okay. Jeg mister tid. Kun 20 minutter tilbage i streamen, desværre. Nej. Jonesy, han er faktisk blevet så skuffet nu, at han ikke er i chatten lige her. Nu er det jo ikke... lige frem. Speedrunning, jeg laver her. Husk lov på det. Hvad? Nu er min attitude forkert. Nej, han har ikke sagt noget om det, Pytte. Men jeg tror, han synes, det er bedre end indianermusikken i... Majora's Mask, hvad han hedder, Woodfall Temple, og han er der. Det er sgu også forståeligt, Josie. Bare for god undskyld. Der er champion tilbage. But the champion of what? Ej, Gigi. Ja, det er fint nok. Jonesy, han går bare i lurk mode, så kan han lige få noget energi tilbage. Okay, det virkede så. Never mind. Progress. Måske. Nej, okay. Vi kan stadig ikke komme herind. Jamen, vi mangler en nøgle. Nå, på den måde, Chichi. I get it. Okay, måske se engang. Der var ikke progress alligevel. Champions internet er stabil. Det... Wow, hold op.
I had never seen the day coming. Vi skal have det her i gang, før vi kan noget. Jeg skal have fat i en nøgle til. It's as simple as that. Altså, det er bedre, at det er stabilt langsomt, end det er hurtigt og ustabilt. What? Hvad med 480 eller? Okay, vi skal simpelthen ned. Jeg kom ned i midten der. That's the question. Meget plads, vi kan sidde så meget fast i det tempel her. Det er bare fordi jeg sagde, at det var et af de bedre vandtempler, så skal vandtemplet bare straffe mig ved at være nederen. Sige, ja, nu kan du ikke huske, hvad du skal. Jamen, det er der dig selv, der fortsætter mobbekulturen. Sig bare. Var det der, jeg kom fra? Det må det have været. Hvad så med... Nå, der er ikke nogen dør der. Okay. Præcis, Patrick. Nu er der blå, så... Nej, jeg var egentlig nederen. Nå, okay. Ja. Og det er jo ikke mobning, det er jo kærlig drill. Det siger selv til mig, og det er mig, det går ud over. Og her der er det samme tilfælde, ikke? Der kan jeg ikke komme igennem mere, det er sgu det samme. Jeg skal have fat i det. Jeg skal i gang i det vandhjul, altså. Det skal bare være nu. Der har været noget derinde, jeg har overset. 100%. Ja, nu tror jeg, jeg ved. Tror jeg, jeg skal. Jeg bliver sgu aldrig færdig med... Ja, jeg bliver ikke færdig med templet i det her, i den her stream. Det bliver på torsdag. At jeg bliver færdig med det tempel der. Wow. Jonesy with the truth. Ja. Jeg er sgu ikke 85. Om du kan. Det kan jeg falde ud. Hvad for en update? Nej, jeg skal ikke snakke med dig. Jeg håber lige hernede engang. Hvor er noget, jeg har overset her? Så en gang. Der. Og der kan jeg ikke komme ned oppefra. Come on! Nej.
Ja, men I må gerne sige alle mulige ting om min alder, der ikke passer. Det, hvis I synes, det er sjovt, så skal I bare blive ved med det. Jeg er ligeglad. Nice, Patrick, nice. Men jeg har sgu da en nøgle. Hvad snakker jeg om? What? What? Jeg har løbet rundt i sidste 10 minutter. Og lige efter nøgle allerede har. Ej, nu stopper det. Fuck. Det er den vildeste blunder ever. Den er ikke den værste, jeg har lavet. Her. Nej. Det er rigtig pyttet. Der leder man bare efter en nøgle, man ikke kan finde. Det er ikke fordi, man har den i sin inventory. Den er bare svær at finde. Pludselig man skal hæve og sænke vandet 1000 gange, fordi man gør det forkert. Cirka. Overdrivelse frem og forståelse, ikke? Men progress. Jeg tænkte også, jeg havde faktisk prøvet at kigge efter, hvor kan jeg se, om jeg har fået en nøgle at kigge ned på skærmen, ind på kortskærmen osv. Og så er det bare nede i hjørnet. Og grunden til, at I andre ikke kan se det, det er fordi, jeg er i vejen. Så hvis jeg ikke havde været der med mit cam, så kunne I andre have set det fra mig. Måske skulle jeg sætte mit cam sådan lidt ind. Sådan der. Den finder jeg senere. Det er fordi du er så god, Scotty. Du er så god, du ikke har problemer med den slags. Jeg tror måske der er nogen der vil nævne det for mig, Titi. Måske en ud af hvor mange der nu sidder og kigger med. Ja. Ja, jeg var også 10 år eller sådan noget, da jeg spillede Patrick. Jeg var bare... Godt arbejde, Darlik. Så er det godt, du har en lille... en underholdende stream i baggrunden. Du gik lige glip af Ultimate Facepalm of Ultimate History. Okay. Og så... Yep. Og så er vi færdige her. Wow, Tamen har endelig gennemført lærendelen. Jeg lige har tjekket, at jeg var færdig inde i det rum, inden jeg bare løber ud. Ej. Ti timer, det er sgu også en...
Så får du også mere ud af det, hvis du tager dig så god tid, champion. Det skal du bare være glad for. Du skal ikke lytte til de andre. Som speedrunner-typer. Åh, oh, undskyld, Scotty. Og ja, true rolighed. Hvor mange... mange templer har sgu ikke en rutsjebane? Det er sgu... Det er sgu fedt. Og nu kører... kører vandhjulet. Skide godt. Du burde den her også køre rundt. Ja tak. Ja tak. Så skal vi bare lige ned en gang. Oh. Og det er sådan, man kommer ned. Kunne måske være fedt, hvis jeg ikke havde taget skade, men ja. Beggars can't be choosers. Men progress. Lige her, 6 minutter før. Streamen er overstået. Så men så er det jo godt, at jeg er tilbage på torsdag klokken 19:00 dansk tid. Med mere Zelda Twilight Princess. En episk typo der, Retro Lasse. Ja, i morgen har det, Yoshis tur med... med ører og hæle på. det bliver sjovt. Hvornår streamer du i morgen, Yoshi? Du har jo lovet. Ej, hvor nyder det her. Det er helt vildt. Det kan være, at katten har lyst til at være med i morgen, tak. Men man kan jo ikke bare bestemme, hvad katten skal. Katten bestemmer. Han skal lige være færdig med sin, film, Patrick. Det er jo bare pisselig glad. Hold da op. Nej, ved du ikke, hvordan en kat er? Oh, så er vi her. Fuck. Præcis, Dalek, og katten skal helst være i
det første. Det er en kæmpe frø. Og nu kommer aben nok efter mig igen, fordi at jeg gør uskyldige frøer for træet. Men den her frø er altså ikke så uskyldig igen. Du må godt være her, men det er mit sted her. Den kender jeg også godt. Fuck. Nå ja, der. Hvad er det, jeg skulle tage min bue fra? Åh nej, ikke flere haletusser. Og så han tager ligesom det bedste fra Goma og og fra minibossen i The Great Patrick Bay Temple. Så, finish. Så døde din tunge, haha. Så døde den åbenbart også. The Claw Shop. Okay. Det må man sige, skal det. Ja, ja. Ikke nødvendigvis en dårlig ting. Så er det klokken sgu også 22.00. Og vi har lige fået Claw Shot, så det er sådan set ret nice. Så jeg tror vi holder her for i dag. Og ja, så er jeg altså tilbage igen på torsdag klokken 19.00 til 22.00 med mere Twilight Princess HD. Tusind tak til alle de nye følgere, og tak for raid, og tak til alle de almindelige almindelige crew, der altid kommer også, og altså tak til alle sammen. Det har været super fed stream, så vi ses på torsdag forhåbentlig, og så må I have det rigtig godt. Hej.